Hej alle sammen. I dag vil vi gerne fortælle jer om vores velfærdsstat. Men først vil vi gerne fortælle jer en historie om en pige, der hedder Maria. Maria kommer fra en indvandrerfamilie, og hun kom til Danmark, da hun var 3 år gammel. Marias forældre arbejder ikke, fordi de ikke rigtig har behov for det i Danmark. De begge modtager penge af staten. Maria føler sig nogle gange udenfor, når hendes venner taler om deres forældres arbejde. Mange andre indvandrerbørn står i samme situation som Maria. Maria har også mistet motivationen til at arbejde, når hun bliver stor. Hvorfor skal hun arbejde, når hun kan få penge alligevel? Antallet af kontanthjælpsmodtagere vokser. Fra 65 til 100.000 er den vokset på 5 år. Hvilket betyder, at der er mindre penge til staten, og det skader vores velfærd. Ingen penge, intet arbejde. Når staten ikke har mange penge, så er de ikke råd til at ansætte folk, fordi de kan jo ikke rigtig give dem løn. Hvis velfærdsstaten ikke har flere penge, har vi ikke mere velfærdsstat. Hvor kommer EN fra? Undskyld. STAB hvad? Nå videre. Lægebesøg, hospital, uddannelser, tandlæge. Alt dette kommer til at koste penge uden en velfærdsstat. Der er mange andre årsager til, at velfærdsstaten kan blive ødelagt. Kontanthjælpen er ikke den eneste. Kontanthjælpsmodtagere er en af dem. Ældrebyrden, kriminelle osv. Der er stadig mange indvandrere, der kommer til Danmark, som ikke gider at arbejde. I vores kære Danmark. Men ved I hvad? Det her skal vi lave om på. Vi kan stadig nå at gøre noget ved det. Yay! Lad os sammen bygge en bedre velfærdsstat. Så Martin, Hassan og Maria kan få en bedre fremtid. Ups! Nej, hvor ser de søde ud. Nå, besøg os på Facebook. Vi hedder Sofasover bliver sprunget over. Før vores velfærdsstat bliver sprunget over. Der er... Nu er det nok. Nå, tak for I så med.